Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi se min storesøster lave slim. Og husk at like og subscribe. Hej venner. I dag der skal vi lave slim. Jeg har lidt ting foran mig, som man kan bruge. Der er noget bærskum. Der er noget clay i forskellige farver. Og clay, jeg har bare nogle med sådan nogle prikker i på. Kom lidt tættere på. Sådan nogle prikker og kugler i. Og det har jeg i lyserød, orange, grøn, blå, hvid og sådan lidt neongul. Jeg sagde forkert, ikke neon. Jeg mente neongul. Neongul. Og så bruger jeg Activator. Activator, det er det, der gør sådan slim, den hænger sammen og bliver til slim. Og så bruger jeg lim. Jeg har både en stor lim, og det er Elmers, ja. Elmers. Og det er bare sådan en helt hvid en. Den skal lige have lov til at stå lidt bagefter. jeg kan lige se, hvad det er, der står der på. Der står Skål Glue. Ja, det er lige meget. Og så har jeg clear lim. Det er de der lidt gennemsigtige. Nogle mine er der sådan noget glimmer i. Mine er blå. Og så har jeg lidt lyserød også. Og det er clear lim. Og jeg har også den der glue lim i lille. Så den starter vi ved at bruge, inden jeg tager hold på den store. Så ja, lad os bare komme i gang. Det man skal bruge til at lave slim er de ting, jeg lige har vist foran mig. Man skal ikke bruge alle, man skal bare bruge lim og Activator i hvert fald. Det er det vigtigste. Det er det, der gør, så man laver slim, og så kan man tilføje andre ting. Man skal i hvert fald, det vigtigste er, at man skal bruge en skål. Man kan bruge en ske, og så Activator og lim. Ja, og grunden til, det er, at man skal bruge en skål, det er sådan, det er, at det, ja, og at det ikke sådan bliver fedt ud, og det ryger over det hele. Så nu starter jeg bare lige med at åbne den her. Og jeg tager så bare låget af, for det går lige lidt hurtigere. Jeg har ikke tålmodighed. Og nu kunne man bare lige man lige vil. Jeg tror bare lige, vi vender tilbage, når jeg har fået det lim i, jeg gerne vil have. Vi vender bare lige tilbage, når jeg har fået det lim i, jeg gerne vil have. Ja, det gør vi. Så, ja. Okay, jeg kan altså ikke lige få mere ud af den her, så vi tager så bare lige holde på den store nu. Så, ja. Nu skal jeg lige låge på, bare lige for at... Og hvis der ikke kan høre noget i baggrunden, så er det bare lige vores far, så lidt tv. Sådan der. Så fik jeg låget op, den er helt ny, der får jeg metal på. Kom tættere på, så det var lige noget meget satisfying. Så kom herover. Jeg behøver ikke at gøre det, jeg kan bare zoome ind. Lad mig så vise heroppe. Okay. Så man lige ud igen. Det er så satisfying. Så man kører bare. Baby. Det er ret satisfying, også selvom jeg aldrig har prøvet det. Det virker bare meget satisfying, synes jeg. Og grunden til, at Gorm ikke selv laver det, fordi han kan ikke lide slim. Men nej. Jeg synes, fordi der er mange, der kan godt lide at lave slim, så skulle jeg selvfølgelig lige lave det. Så laver vi bare lige lidt lim i. Jeps. Nu laver jeg ikke lige verdens største slim, fordi jeg vil gerne spare lidt. Så skulle det meget lim. Du skal nok skynde dig, inden det tørre. Nej, det tager lang tid at tørre det her Gorm. Jeg sætter mig bare over på pladsen. Og så, jeg starter med at putte lim i, for det er det, man skal. Og så starter jeg bare med at røre lidt, hvis det er det, man lige føler for. Så bruger jeg Activator, og den her, er det ikke den, der er åben? Jo, det er det. Den er åben. Og sådan, jeg plejer bare at bruge låget faktisk. Så starter jeg med bare at hælde 1,5 i. Eller det kommer lidt an på, hvor stor en slim jeg laver. I den her putter jeg 1,5 til 2. Nu kom der lige 2 i, for jeg kom til lige at koncentrere mig om at tale. Men det går nok. Så tror jeg bare, jeg heller ikke, der skal mere i. Det må vi jo se til. Men så går vi i gang med at røre. Og det gælder om at have nogle gode muskler, det her. Og jeg ved godt, jeg har handsker på, men det er fordi, de er sådan lidt klistrede, og jeg tager normalt hurtigt ud på bordet, fordi at sådan, jeg vil ikke overaktivere den.
Og overaktivere, det er hvor man putter for meget aktivator i. Så bliver det overaktiveret. Jeg putter lidt mere i, for det sådan halv til en hel. Jeg tror, der er en halv. Der får den i. Den var lige sådan lidt. Prøv at komme herover, Og venner, hvis der på et tidspunkt skriver en kommentar og abonnerer, så kan det være, at jeg kommer til at give jer et shout-out. Så skal vi bare lige se det der mega satisfying halløj. Og så jeg hader slim. Nu tager jeg det normalt. Jeg tager det normalt meget tydeligt ud på bordet. Så jeg er sikker på, at jeg ikke overaktiverer det. Okay. Men ja, der skal nok lidt Det er sådan slimen ser ud indtil videre. Og selvfølgelig skal den nok blive god. Nu skal jeg så bare lige have den aktiveret ordentligt. Det er jo bare fordi... Okay, Gormia, kan du lige hurtigt hjælpe mig? Jeg kan ikke lide slim jo. Nej, men du ser ikke rødt det her. Hvad er det så? Du skal bare åbne den der hernede i, der er ikke slim på. Okay. To sek, jeg skal lige hurtigt. Ja, sådan. Jeg håber, når den lige får hende. Nej, Gorm. Kan du hælde noget i? Ja, jeg kan virkelig godt se, at jeg ikke kan lide slim. Gorm, vil du hælde noget i? Hvor meget? Jeg siger stop. Stop. Det er lige til at starte med. Og så tager jeg sgu lige den her. Nu trækker jeg lige min hals lidt op, for den kan trukket lidt ned. Så ja. Så er det jo heldigt, at vi trækker den op. Begynder det at nærme sig lidt, det her. Jeg håber virkelig, at det her får mig til at få mange subscribers. Og vi laver kun det her, fordi at der er mange, der godt kan lide det, og sådan så. Og jeg mangler virkelig subscribers, så please subscribe. Nu begynder den lige så stille. Ja, det der, det ser lidt overaktiveret ud. Nej, jeg putter bærskum i. Det ligner altså ikke slim indtil videre. Nu begynder den at skille sig. For jeg rykker lige den her sådan, at folkens bedre kan, så tager jeg kan se. bærskummen. Jeg bruger en fra Lovena, tror jeg det er. Og den hedder Shaving Foam White Aloe Vera. Kan I prøve at se den? Så skal man jo lige give den en god ryst. Jeg skal nok lige pause videoen. Der er videoen. 300 ml. Prøv lige hurtigt at vise dem igen. Prøv lige hurtigt at vise dem det igen. Bare med, i lidt mere tid, sådan det er, de lige kan læse det. Sådan. Så ryster vi den bare lige. Og der var 300 ml i. Så putter jeg bare. Det ligner sgu da flødeskum. Yeah. Jeg ved egentlig, folkens, det ligner virkelig flødeskum. Nu begynder den at blive sådan lidt. Men det er fordi, jeg vil bærskum i, så nu skal den jo så bare lige. Ja, squeezes. Hvis der man tager en ballon, kan man så egentlig godt lave en squeeze ud af det der. Godt, vil du putte lidt mere af det der i? Det her. Ja, Okay, så skal jeg lige have den her igen. Kan du lige rykke den der lidt? Det kan jeg ikke lige nu. Det var lige meget. Stop. Sådan. Jeg håber, vi lige kunne se det. Og selvom den der barberskum, ja, så spærer lige lidt. Det ser meget klistret ud, men altså, det er fordi, jeg er ikke færdig med det her lige. Det skal Der sidder bare. Det der er bare min slimmeste hjem.
Nu har jeg fået den ned, og så den er egentlig bare... Nu sad den så fast. Men altså... Hvis der synes, så prøv at skrive i kommentaren, hvad det er, I synes, jeg skal lave næste gang i en video. Hvis I har videoidéer. Ja, så kan det være, at jeg laver det, som I har skrevet. Jeg kommer ikke til at lave sådan noget udfordringsfredag. Det kommer jeg ikke til at lave. Det kunne da være sjovt. Ja, men det gør jeg først, når jeg bliver lidt ældre i hvert fald. Det er så mærkeligt ud. Jeg ved en folkens. Da. I får det helt tæt på. Det ligner lige edderkopspind. Andre kokoner. Hvor vil du give mig lidt mere af det der? Okay. Denne gang er det lige, at stille den her. Sådan der, det stadig kan se. Og jeg ved godt, folk tænker, ej, det spilder slim, ej, det spilder lim, det spilder aktivator, det spilder barberskum. Men nej, det er det faktisk ikke. Til når jeg skal stoppe. Ja. Bare helt. Stop. Så nu ændrer vi bare. Og jeg skal huske, vi gør det for jeres skyld, så der I kan have det sjovt på kanalen. Og I må skrive, hvis I vil have flere slimvideoer. Ja, så skal vi nok lave det til jer. Hvis det er det, der kunne gå om til at få så mange subs og abonnenter. Så skal vi nok gøre det. For jeg vil virkelig gerne have en sølv playbutton, eller en diamond playbutton, eller bare en guld playbutton. Seriøst. Min største drøm er seriøst bare at få en eller anden playbutton. Fordi der er mange små, drenge, som der virkelig har mange subscribers. Og jeg er en, der kun har sådan 18-19 eller sådan noget. Nu bliver den lidt mere fast. Kan man også se med mine handsker. At det begynder at få lidt mere af. Ja, en slim sidder tit meget fast. Det er jo fordi, den er ikke færdig endnu. Nu skal jeg jo bare lige trække mine handsker lidt op, fordi de falder ned. Og I må jo også sige til, hvis det er sådan, hvis I vil gerne se nogle hestevideoer og noget. Jeg mener om en hestevideo. Det ved jeg ikke. Bare se nogle hestevideoer, det synes mange er sjovt. Sådan. For det er jo ikke kun en gaming-profil. Nej. Som I har set, er det mest sådan noget, hvor jeg gamer, eller hvor jeg laver jokes på min mor, hvilket jeg kun har gjort en gang, men ja, jeg har jo stadig gjort det. Og jeg skal vide, hvis det er i... Nu putter jeg noget af det der aktivator på mine hænder, fordi så hænger det her slim ikke så godt. Nej, hvor den blød, når man gør det her på. Men jeg håber, og vi håber, at I virkelig kan, at I synes godt om den her video. Og I skal vide, at vi gør os virkelig umage med det her. Ej, kom så det. Ja. Prøv lige hurtigt at gøre det igen. Så nu er jeg lige helt tæt på, så der folk ser og også kan se det. Så ikke lige det, folkens. Jeg kan lave en kæmpe boble, hvis det ikke er. Dam. Det var lidt dumt, jeg skulle gøre på min. Nej, undskyld. Jeg mener dam.
Dam, dam. Vi laver den lige om 2 minutter. Jeg skal lige gøre nogle ting klar. Eller ikke klar. Det er sådan, så der lige er plads. Okay, jeg tror, vi gør det nu. Nu skal jeg bare lige gøre sådan. Og grunden til det, at jeg ikke har lagt nogen videoer op på det seneste og første gang, hvor det var, jeg lavede det igen. Det er på grund af, at jeg ikke har særlig meget tid, som jeg har sagt i en video før, tror jeg. Ellers har jeg bare glemt at lægge den op. Jeg kan tjekke det, når det er kommer. Du har ikke så meget tid mere. Nej. Men vi prøver. Ja. Og jeg skal jo både passe på min skole, og Er I klar? Og i weekenden er det altid, jeg har kravlet hjemme hos min mor, og hjemme hos min far, der er det, at min computer, den gider ikke at lade mig filme, så er det nemlig, den brænder sammen. Så... Og jeg kan prøve at komme tæt på. De skal høre nogle gode... Nej, ikke derpå. Du skal komme tæt på, så de kan høre en god lyd. Okay, og bare sætte det langt ned til slimen. Det lyder som en poppet. Det er klar. Så vi sådan her. Og så... Det skal ikke være så tæt på mit kamera. Min telefon har fandme været dyr, mand. Altså. Skal vi lave en swirl? Kan du... Hvis der du kan lave en Hvis der du kan lave et eller andet dyr ud af slim, ikke? Jeg går i mokka. Jeg kan lave en regnorm. Ja, det kan jeg også. Kan du? Ja. Vil du prøve? Man skal jo bare strække den. Jeg får lyst til varm kakao med fløde, når jeg ser slim. Og det var jeg. Jeg var lige... Det der var med vilje. Men det før, det var fandme ikke med vilje, hvor det var, jeg var ved at falde. Nu har jeg gået en fejl. 2 sek. Jeg sætter lige den her, mens jeg lige går på toilet. Så kan du bare lige snakke til seerne grøn. Ja. Så lige nu der har jeg puttet lidt mere barberskum i, og derfor bliver den sådan lidt klistret igen. Men det skal man bare lige have lejet væk. Så se, nu er det allerede væk. Så ja, baby. Så guys, nu prøver jeg lige at lave en boble. Pis! Papir, mand. Og hvis der er nogen, der har et ønske til, om jeg skal lave en clear slim, eller en sådan, bare normal hvid slim og blød slim, eller jeg skal lave en gennemsigtig slim og sådan noget, så må I gerne skrive det i kommentaren. Og hvis det er, så må jeg gerne skrive, hvis jeg skal putte clay i, altså clay det der. Det har jeg i lyserød og sådan neon orange og grøn, blå, hvid og neon gul. Lidt neon lyserød, men ikke så meget. Men ja, nu sidder jeg egentlig bare og leger lidt med den her slim, og nu der. Ja. Vi vil så bare lege lidt mere med den, for den til at blive rigtig god. Og nu putter jeg mere barberskum i, for det er bare sjovt at putte i. Fordi sådan, den bliver bare blødere af det, hvis jeg kan sige det sådan. Ui, nu er den sådan ret meget... Man kan godt kalde det smeltet, men det er sådan... Så er det fikset igen. Nu prøver vi igen. Hvorfor er det, jeg ikke kan? Måske er det fordi, jeg laver bobler i. Nu gør vi sådan der. Ui! Det var da ikke en for stor en, men altså, det var da fint nok.
gør vi bare sådan her. Kom, skynd dig! Nej! Tilbage. Du skulle have set hvad? Jeg lavede bare den største boble. Du kan se det i videoen, når du kigger. Okay, skal jeg prøve igen? Mhm. Og kan I også lige se det igen, hvis det er at I også lige var på toilettet. Det er, når I lige var ude og hente noget at drikke. Ja. Yeah. Fuck, må jeg lige prøve igen? Ja. Yeah. Jeg sidder bare og leger sådan her med det. Det er mega sjovt. Gør vi bare sådan her. Det kører for dig, Gry. Åh, shit. Bro, hvis det er, du kan gøre det igen, så er jeg fandme inde på. Der kan jeg sgu lige til at vælge den her. Åh, nej. Det var da lige min fejl. Skal jeg prøve igen at lave den? Ja. Nu tror jeg lige, at jeg Vi har allerede optaget i 21 minutter, Gry. tiden. Og det er godt nok hurtigt. Men det er sjovt nok, synes jeg. Faktisk 21,5 minutter. Okay, klar. Jeg har fundet ud af, det kan ikke lave boble, hvis man gør det her. Så ødelægger den bare. Man skal bare presse lidt ned, sådan til, hvor der ikke er de der huller i. Er du klar? Ja. Nå, men det var hyggeligt at lave den her video. Husk at like og subscribe, hvis I vil have flere af de her videoer. Så vi ses. Hej hej. Ja, vi ses. Hej hej.